Velkommen. Ja, tak. Tak. Det er endnu et forhåbentlig spændende foredrag. Ja, tak. Og Peter og Rosen kommer der, og mig, vi har lige prøvet at lege lidt med det, og leger vi videre med lidt senere. Den der projektor er den stærkeste. Det fandt vi så ud af. Men vi arbejder videre med det, så det bliver forbedret hen over dagen, og så det bliver bedre og bedre i løbet af ugen. Jeg skal fortælle jer om gavekultur. Gavekultur. Og der er, når man praktiserer gavekultur, så oplever man tit, at så modtager, når man giver noget, så får man også noget igen. Og det er på alle mulige tænkelige måder. Og jeg har masser af eksempler på det, blandt andet det her, som jeg fortæller om lidt. Jeg vil lige vise jer, jeg vil lige to ting, jeg vil fortælle jer i forvejen, den der med, du sagde, det er også en gave, jeg lige vil give jer, en lille historie. En lille historie, som er speciel. Men først vil jeg vise, jeg har originalen, det er Martinus' egne dispositioner, når han lavede foredrag. 21 punkter. Jeg har originalen, jeg tog bare en kopi af den i forgårs. Sådan skrev han ned her, og det er til den, der hedder Verdenssituationen. 13. januar 1969, der fortæller han om det her med verdenssituationen. Så jeg kunne godt og der skriver han på 21 punkter. Kain har slået sin bror ihjel. Og så er noget med hellere 100 dage som løve end en dag som løn. Det var noget med, som lam. Det var noget Mussolini, han sagde. Og så han kører bare derned af bang, bang, bang. Sådan kan I lave en disposition, så enkelt er det. 21 punkter, så har man det foredrag på en time til eller andet. Så det er en måde at gøre det på. Og så vil jeg fortælle, jeg skulle lige, Jens Jules minder mig om historie, jeg har fortalt ham en gang. Der er meget få, der kender den. Og det er også en lille gave, jeg giver jer. Fordi det er ikke så mange, der kender historien. Da Martinus skulle dø, eller diskarnere, som det hedder, op til den anden verden, der var der en ung sygeplejerske, som havde sin første dag på stuen. Og hende har jeg talt med for et par år siden, og det er nok 3-4 år siden. Hun fortalte mig, hvad der skete i de dage, da han døde. For det første, så kommer hun jo ind til Martinus, der lå der og skulle dø. Og så sagde, og hun var helt bestyrtet. Hun fortalte mig det på telefonen, at jeg ville have et interview med hende og drikke en kop kaffe, men det ville hun ikke give mig, for hun blev rendt på dørene af alle de folk fra instituttet, der var videre af måneden. Så jeg havde bare lukket ned for det der. Ja. Og hun var, gik på pension om en måned, så hun ville ikke sige mere. Men hun fortalte mig en historie, at hun skulle så, da Martinus han skulle dø der, så var hun så betuttet, og nu, hvad skal jeg nu sige til ham? Så sagde han, kære lille frøken, de skal ikke være bange, for det er ikke dem, der skal dø i nat. Det er mig. Så det var hun fortalte mig. Og så sagde jeg, og hvordan var det så derinde? Næste dag, da jeg kom derind, og nu ved jeg nemlig det der med forsynet, at de går ind og beskytter. Og der er en typisk historie på, hvordan de beskytter. Fordi Jens Jules minder mig om den. Jeg fortalte den for mange år siden, den historie her, 5-6 år siden. Og der fortalte hun mig, så næste dag, da hun skulle ind på stuen, der ville hun ikke gå derind, for der sad 12 mænd i jakkesæt med høje hatte rundt om ham, om hans seng. Så hun tænkte, det er jo nogen af jeres derinde fra instituttet. Så hun gik bare ud igen. Sort jakkesæt, høj hat, ligesom hos Andersen, hele vejen rundt, 12 mænd sad, så ingen tur gå ind på stuen. Han havde selvfølgelig blevet beskyttet af forsynet med, at nogen stjæler ham, eller abduceret ham, eller hvad de fandt på at gøre. Så sagde han, og jeg sagde ikke noget til hende. Jeg sagde ingenting. Jeg ved bare, at han er blevet beskyttet på den der stue, han lå. Det er helt sikkert, det er det, der er sket. Mm. Efter min opfattelse. Mm. Det er min version af det. Men jeg skal fortælle om gaveprincippet. Og det vil sige, det vi gør i livets skole, det er, at på det her, den plæne, vi står, den er givet i gave, til vi kan låne den gratis. Ja, fantastisk. Det her telt, det er lånt ud af min lillebror, landmanden Lars Langekær. Fordi at han synes, vi skulle låne det telt, fordi vi havde ikke noget sted at være. Vi kunne jo ikke være i Klintegården, vi kunne ikke være i Martinuscenteret Klint. Og vi kunne... Er der film på? Ja. Og jeg siger til Martinus, start båndoptageren. Jeg siger, start apparatet. Jeg kunne heller ikke være på Klintegården. Vi kunne ikke være nogen som helst. Jeg spurgte rundt i hele egnen. Ingen ville have os. Der var ingen plads i herberget. Så vi endte på græsplænen. Vi endte på græsplænen, og det foregår på den måde, at Johnny og mig tager op for at se, om det her fænomenale telt kan stå derovre. Og Christian Rader og Jan var ikke derovre den dag. Og så går vi derud og falder ud af det her telt. Det er 10 cm for bredt til at holde det over, hvor bilerne holder. Og så kommer Carl Lars gående og siger, hvad laver I her? For jeg passer på Christians grund. Jeg siger, at vi er bare ved at måle op med målbånd, om det kan stå der til det. Nå, det er godt, det er godt. Og så fortalte han jo, at han slog græsplæn her. Han er en gårdejer med 190 hektar nede på Lolland. Så han har sommerhus heroppe, langt derfra. Så kom vi til i god snak med ham.
en, og så siger han, så spørger jeg, kunne vi måske sætte et telt op her? Jeg fik lige den idé, der stod her. Den kom også lige til mig, det er også en gave. Ja. Kan vi sætte et telt? Fordi vi har jo ingen sted, vi kan være. Vi kan jo ikke sidde på græsplænen, hvis det regner. Det kunne I sagtens. Det er slet ikke noget problem. Hans kone kom også ud, og vi havde en god snak. Vi kan bare låne den her kvitterfrit, den grund. Og jeg slår den der græsset for jer i forvejen. Tak. Så teltet er givet, og alt er givet, og alt, hvad der er lavet i livets skole siden 2003-2004, det er kommet i gaver, og det er mange, mange, mange millioner af penge, der er kommet. Og det er jo det, der kan få det hele til at køre rundt. Martinus har en lille bog, der hedder Gavekultur, den fortæller jeg om lidt. Men det er det, der driver for eksempel det økonomiske i den nye verdenskultur, i de numre, der kommer ud. Det er det, der har lavet brosyrerne i 2004-2006. Der er trykt på utrolig mange sprog. Og så har vi for nylig, jeg talte jo lidt om Avnø. Den store nye begyndelse for åndsvidenskaben i Danmark, det er Avnø Højskole. Avnø Oasis hedder det. Og det kører vi fra oktober, 10. 11. 12. 13. oktober. Det er en international højskole, hvor alle eleverne er fra alle mulige andre lande i Danmark. Mest japanere, amerikanere, tyskere, sydamerikanere, de er fra alle verdensdele. Og de har inviteret os til at deltage, for vi er på bølgelængde med dem. Christiane, som har det, har læst Martinus der hvor hun er. Hun kender godt åndsvidenskaben. De underviser i permakultur, jordbrug uden pløjning. Ja. Og så mikromad, eller hvad det hedder. Kost og logi dernede, døgnet rundt. Altså fem måltider om dagen. Morgen, middag, aften og formiddagssnack og eftermiddagssnack. Men hvordan kommer vi i forbindelse med Avnø? Avnø er jo ikke nogen, der ved, hvad er. Anden at det var den gamle flyveskole for jagerpiloterne, der startede med at lave kunstflyvning dernede. Den er bygget i 1936, og der er 73 dobbeltværelser med bad og toilet. Så vi kommer ikke til at være så trange, som vi var herovre, hvor vi alle sammen er presset sammen i en sildetønde. Altså det er, der er rigeligt med plads. Det er ligesom to store hoteller. Men det, der så sker, hvordan kommer vi i kontakt med Avnø? Det gør vi på den måde, at Bob Savner, som vi ikke godt kender, han bor dernede, han er frivillig dernede, har boet dernede halvt år efterhånden. Og han arbejder 35 timer om ugen, men det gjorde han ikke for et halvt år siden. Der gik han rundt på stranden i nærheden, så møder han en japansk kvinde. Og han har selv været gift med en japaner i 19 år ude på Hawaii. Så han kan lidt japansk, og han spørger, hvad laver hun? Ja, hun går på Avnø, og han anede ikke, hvad Avnø var for noget. Han måtte google det, men det er jo 20 km fra, hvor han stod. Men der er ingen kendt, det ligger jo langt ude på Bøgelandet. Man kører ud på store marker og alléer osv. Og så siger Bob til mig, kan vi ikke lave noget nede på Avnø, for det har en god stemning. Og nogle af jer har været dernede her og se Toves udstilling her med livets eventyr. Det er ikke livets bog, og det er heller ikke livets skole, det er livets eventyr. Martinus kalder jo et af de sidste kapitler i bog 7 for livets guddommelige eventyr. Ikke? Livet er et guddommeligt eventyr. Og Tove Starup, som her sidder på bagsiden, hun forstår gaveprincippet. Hun læser Martinus og har gjort det i mange årtier. Og jer, der ved, nogle af jer har hørt lidt om det. Men jer, der ikke har hørt noget om det, så foregik det på den måde. Det var også en gave. Fordi i 2013 kommer jeg ind og besøger Tove, fordi hun vidste, at der var noget, der hedder ægte bøger og uægte bøger. Og hun syntes, det var fy skamme, at man laver uægte bøger og retter i teksterne. Det må man ikke, sagde hun. Tove er nok det mest intuitive væsen, jeg har kendt på jordkloden efter Martinus. Hun er super intuitiv. Super intuitiv. Og jeg har mange eksempler på det. Man falder bagover, når man finder ud af, hvordan hun ved ting intuitivt. Men det, der sker med hende, det er, at Tove... Hun, da hun er ung, så får hun via, så hvor hun kommer, søger hun alle mulige sekter og kirker, går hun igennem, og hun synes det er, de har nogle rigtige svar, at det meste er, hun er sådan en sandhedssøger, som Martinus siger. Hun er rigtig åndsforsker, hun går rundt og søger, da hun er i 20'erne, og hun prøver at finde svaret på sandheden med livet, hvad er meningen med livet, og hun finder ud af alle mulige mærkelige ting, de der præster og sektleder, de siger. Og det bliver, duer ikke. Indtil hun rammer Martinus. Yes, det duer. Hun kan ikke sige, at det passer ikke. Alle de andre, det havde bare, duer ikke. Så hun kommer igennem det der liv med, at hun, da hun er de der i 20'erne, der går hun i nogle spirituelle, spiritistiske kredse, og der er en Danmarks, på daværende tidspunkt, mest berømte medie, der hedder Ida. Hun kanaliserer direkte fra Aaron, der er Moses bror.
Og han, der får hun kanaliseret ned, at hun skal lave noget for menneskeheden, der består i århundreder. Men der går over 10 år, før hun går i gang. Da hun er cirka 35-40 år, så får hun en morgen en vision. Og hendes eneste overlevende datter har fortalt mig, den morgen, der forandrede du dig, mor, du bliver aldrig den samme igen. Derefter begyndte hun i 40-50 år at lave 2.000 porcelæns gipsskulpturer over menneskehedens historie. Alt, hvad der findes på jordkloden, lige fra Atlantis op til i dag, og dem, der bor uden for Mælkevejssystemet, afbildede hun. Da jeg kom derind i 2013, fordi hun gav mig en stor pengegave til at støtte de ægte bøger, fordi vi var blevet stævnet for millioner af det der institut, vi kan godt kende. Så hun gav mig en ordentlig pose penge, for det, vi skulle ikke stå der alene med alt det der. Vi får bare en pose penge, så I kan holde fast i, at bøgerne må ikke ændres. For det måtte man ikke gøre sådan noget. Og så siger jeg, hvad er det, du har her i stuen fra gulv til loft i alle rum? Badeværelser, soveværelser, køkkener, stuer. Der var hylder fra gulv til loft, og der stod figurer i 3 meters højde. Der siger, hvad er det, du laver? Det er min rummænd. Nå, det er min rummænd. Så det var hendes rumvæsener, hun lavede. Jeg laver rumvæsener. Og om dem, der bor på andre planeter, det siger Martinus jo, vi gør. Og dem havde hun fået kanaliseret ned. At hun, først så startede hun med, og den første periode, før hun begyndte på at lave de der skulpturer, så startede hun med at skrive breve til folk, der fik tæsk i pressen. Blandt andet Jane Aamund, som havde fået at vide i en fjernsynsudsendelse af en dame, der sad, at din dumme kælling, du skulle da bare snart dø. Og så synes Tove, det var dog synd at sige det til en af Danmarks store forfattere. Så hun skrev et brev til Jane Aamund, at det kunne hun da sandelig ikke være bekendt, den dame, at sige det. Hun gav hende et trøstebrev. Og Jane Aamund skrev tilbage, det var det kærligste brev, hun har fået i sit liv. Og det ville hun gemme til sine børn og børnebørn. Jeg har fået brevene, jeg har dem. For det var det kærligste brev, hun har fået. Hun er en meget kærlig sjæl, Tove. Men Tove kom igennem så grusomt meget. Hun havde 4 mænd, og de 3 døde. Hun havde 3 børn, og de 2 døde. Så den første store figur, hun hedder, den hedder Sorgen. En dame, der står sådan her på sørger. Okay. Okay. Det vil jeg sige med det. Med Tove, det udvikler sig den historie fra 2013 til i dag. Det er 11 år efter. Der sker så det over årene, hun bliver sværere og sværere til sidst. Så sker der det, og for en 4-5 år siden, så bliver hun så svag, så hun skal på de gamles hjem, Møllehuset, eller hvad det hedder, ude i de gamles by, og hun kan ikke rigtig klare sig selv. Men hun var helt fortvivlet, fordi hun har kun ét barn tilbage, og som ikke forstår, hvad det der kunstværk, hun har lavet, hun har fået kanaliseret ned over 50 år, alle mulige kategorier af levende væsener og fra forskellige sfærer og tilværelsesplaner. Og så siger jeg, jeg har jo lovet dig, jeg skal nok finde plads til det. Og så starter det med helvede, siger jeg, lægger bankboksen til ude i den danske bank, som hun havde det på det tidspunkt i Brøndby Øster. Der stod det så ude et års tid eller to. Og så måtte helvede lukke firmaet, og så satte vi det på lager. Og det, Johnny har været med, du ved, hvor meget det vejer. Det er sindssygt tungt, og det er glas, og det er tungt, som egentlig er på uanset. Så vi satte det på lager, og vi levede landet rundt for at finde sted. Og de alle sagde, nej, nej, nej. Jeg prøvede Eventyrmuseet på Stor Heddinge. Jeg prøvede Krudt og Kuglermuseet oppe i Skiby og alt muligt. Der var ingen, der ville have det. Du er ikke. Så til sidst, så får vi fat i Bob, der snakker med den der japanerdame nede på stranden, og så siger han, kom herned, og så kommer jeg ned. Men Martinus, der sker faktisk, det er meget vigtigt, det er en materialisation af Martinus, jeg taler om nu. Hvis du hører. Der sker det, da hun er helt fortvivlet for 3-4-5 år siden, så ringer hun til mig. Ved du, hvad der skete her til morgen? Martinus stod foran mig lige pludselig i 2 sekunder og sagde, der findes en... Hun havde siddet og tænkt, hvad skal der blive af mine skulpturer? Så stod han, der findes en plads til det, og så var han bare væk. Puh! Og så tænkte jeg, nu ved jeg godt, hvad klokken er slået. Og jeg kunne læse skriften på væggen. Det er nu, du skal handle. Det er lige nu. Og så tog jeg derud og talte med hende, og Johnny var med derude, og vi havde... Det var en dramatisk historie med, at familien ville ikke have, at vi fik det lige pludselig og alt muligt.
Der var 7 politimænd, der bevogte os, da vi var derude for at hente. Er det insekt? For Johnny og de tog alle møblerne, så vi ikke kunne sidde på gulvet. Så vi måtte sidde i lotusstilling. Så kom politiet ind af. Nå, og så tog vi sig, var den eneste, der sad i en stol. Så politiet sagde, nå, er I insekt? Er det sengklæderen? Nej, vi har bare taget alle stolene. Så vi måtte, ikke, vi måtte sidde ned. Vi måtte helt ned og bide i græsset. Så vi skulle bare ydmyges helt ned, hvad vi kunne. Men politiet fandt så ud af, at vi var jo helt uskyldige. Vi skulle bare hente det der. Og Tove var ved sin fuld fem. Vi har en lægeklæring på dig, der for et halvt år siden. Hun er super skarp og åndsfrisk, står der. Altså, hvem havde sendt de der politi? Jamen, det var en længere historie. Det kommer ikke ind på. Det var familien, der lige pludselig kunne se. De havde stor værdi, efter de ikke havde kunne se det i mange år. Da vi kunne se, det havde værdi. Græsset er grønnest hos naboen og alt det der. Det er en lang historie. Ja, okay. Nå, pyt med det. Det hele, det var helbestillet det til rådighed. Det kom ned i hendes kælder, og i den der bankboks med den her 500 kilo, eller 1000 kilo store dør. Bum! Nogle af jer har set det. Der stod det nede i halvanden to år. Så lukker man firmaet og alt det der. Det, der så sker, det er, at det kommer ned til Avnø. Og det er interessant at se, hvordan de op fra den åndelige verden kan se, der var plads. Jeg har en plads til det. For den væg dernede, vi har jo ligesom et auditorium, der er rundt ligesom den her bue. Det er, der er så 90 mennesker, der er 6 meter til loftet. Og den her runding, der er udenfor, der udenfor, når man går her, sidder man inde, og her byen, og når man går ud, så er der en bue her. Og så da jeg kommer derned, så kan jeg se, der er jo buen, der skal stå på. Og den bue der, den har præcis 13 vitriners mål. Der kan præcis stå de 13 store vitriner fra den ene, fra der, hvor der går ud af døren til den næste døren. Præcist. Og det går jeg ned og siger, der skal den stå. Og det siger Christiane. Det lyder fornuftigt. Men så er hun jo i en sokratisk ledelse, og de skal sidde og snakke om tingene og frem og tilbage. Og det bliver de enige om, det skulle den ikke. Ja. Men Christiane og mig vidste godt, at den skulle stå op ad den buede væg, hvor Martinus siger, der er plads til den. Der var ikke en centimeter til overs. Det ved de jo op fra den åndelige verden. Men det er jo også pismyre hernede. Vi ved det jo ikke, så vi skal jo regne det ud. Så det her, de fandt ud af, at det kunne bare blive flyttet ud med i rummet. Der var 100 kvadratmeter rum udenfor, der kunne den bare stå derude. Så sker der det noget tid efter. Så har de et yoga-dansehold, eller hvad det nu er. Og de skulle lave afslapningsøvelser ude på det store gulv. Og der havde vi lige regnet ud, der kunne den stå ude, Tove og mig. Vi var blevet tvunget til at flytte den derude, hvor flertallet de mente, der skulle stå. Altså, det er jo ikke, sandheden kommer jo ikke frem med demokratiske afgørelser. Det kommer nogle gange frem af, nogle gange oplyst enevælden jo bedre. Hvis man ved, hvad det er rigtigt. Martinus vidste jo, hvad der var rigtigt. Man kunne ikke stemme om åndsvidenskaben er rigtigt eller forkert. Det er jo sådan ligesom, men vi vidste godt, at det skulle stå der. Men så sker der, kommer forsynet til hjælp. Fordi det der dansehold med de 50 mennesker, der skulle danse ud på gulvet, så kunne de jo lige pludselig se, hvis vitrinerne stod der, så kunne de slet ikke danse. Så gik der lige en pros op for den der bestyringsgruppe dernede. Der kan slet ikke stå der, fordi hvis de vitrinerne står, kan vi aldrig danse på gulvet mere. Så vi kom ind og fik flyttet alle vitrinerne ind til den store væg igen. Det kan I se, når I kommer ned til sommer eller til efteråret. Eller til. Vi kommer til at holde helårskurser dernede. Det kommer til at køre stille og roligt med åndsvidenskab. Sommer og vinter, alt det der, de måtte opgive i 86, starter vi bare dernede. Og der er værelser, og det er 30-40% billigere, end det er her i det her område oppe i Nykøbing. Meget billigere. Det billigste åndsvidenskab, man kan få i Danmark, og det er gode undervisning. Så det, der kommer til at ske, vi får flyttet vitrinen ind, og det, der sker med Tove, hun giver jo det her til os. Tove sidder her nede i det billede fra bankboksen nede fra Helvet. Men dernede, der kom hun ned den 23. juli på sin 90-års fødselsdag, det har vi timet. Og der interviewede jeg hende cirka en halv time, 20 minutter og en halv time, om hendes liv. Hun sagde, jeg vil ikke frem, og hun var meget ydmyg, men jeg vil ikke frem, og jeg vil ikke noget. Og du skal bare sætte dig ned i en stol, og så stiller jeg nogle spørgsmål. Og så bagefter gik hun ned og tog forhænget for anden gang, og vi indviede sin udstilling for anden gang. Først i Helvets, og så dernede i Christianes center i højskolen. Og hun har jo givet det som en gave til livets skole. Hun har givet alle glasvitrinerne. Hun har givet alle sine skulpturer på gavebrev og testamente og det hele. Så vi har jo en fantastisk udstilling, som nu bliver udbygget, hvor vi søger AP Møllerfonden om en god portion penge, så vi kan få høretelefoner på. Og så kan du, hvis du er japaner, eller tysker, eller spanier, eller sydamerikaner, eller englænder, eller amerikaner, så får du den på, og så kan du vælge sprog, og så kan du høre, hvad der er i vitrine 1, 2, 3, 4, 5, 6, hylde A, B, C, D, E, F, G. Sådan kommer det til at foregå, og den inspiration har jeg fået op fra det der Koder Kugler og Krigsmuseet oppe i Skiby, for der har man det samme. Der kan man se den japanske krig, og den russiske krig, og den japanske amerikanske borgerkrig, og slaget ved Dybbøl, og der kan man så stå og vælge dansk, tysk, engelsk, og så kan vi høre slagene.
Men det skal vi hernede, der er det freden, der handler om nede på Avne. Så her handler det om. Men man kan godt få inspirationen de andre steder fra. Så man får jo, så det vil jeg sige, gaveprincippet, det virker fuldt ud. Altså den her, jeg tør slet ikke sige, hvad det her, det ville have kostet, hvis det var i menneskepenge. Det ville være langt over 1 million. Langt, langt over. Men det her simpelthen, nu kan jeg sende en rundt, I kan lade den gå rundt, jeg har ikke så mange af dem, men jeg har lavet dem på dansk, tysk og engelsk, og de bliver senere lavet på japansk, det er det mest efterspurgte sprog på Avnø, for de fleste er japanere. Og jeg har lige købt næsten restlageret på instituttet af en lille føde på japansk, så vi, de kan få det, fordi de er ikke så gode til engelsk, de der japanere. I kan sende lidt rundt et par stykker. Du kan ikke sige, Jan, hvor Avnø ligger? Avnø, det ligger nede ved Vordingborg, mellem Vordingborg og Næstved. Okay. Det ligger præcis fra Klint. 144 km syd for Klint. Okay. 12 gange 12, det er 100, det er kvadratrådet, kvadraten på. 12 gange 12 er 144, det kan bare huske det på. Det er 144 km syd for Klint. Der ligger det. Og der starter vi med livets skole på det alle mulige ting. Det I ser inde i midten her for eksempel, det er opstigende væsener i forskellige kategorier, der stiger op i indvielser. Og de skal gå ned og se det, for det er meget større, end I kan opfatte. Det er to sygt, hvordan vi så ved, hvad der er, vi kigger på. Det er endnu mere spooky. Nu skal I sidde fast. Fordi, hvordan har vi så fundet ud af, hvad det er for nogle væsener? For Tove kunne ikke fortælle os det. Hun havde kun det kunstnerlige lille arbejde. Jeg er kun lykkelig. Jeg spørger, hvornår er du lykkelig, Tove? Det er, når jeg sidder med leret. Når jeg sidder og arbejder. Hun er i den der kunstneriske flow. Den var hun i 50 år. Jamen, når jeg arbejder med det der, hun havde heller ikke så meget tid til at tage sig af sine børn, tror jeg, og sin familie, når hun var i det der kunstneriske flow. Så det vil sige, at hun var lykkelig, når hun sad i sin kunst. Og hun anede ikke, hvad hun lavede. Jeg lavede bare det, der kom ned. Hun lavede hele grupper af væsener. For eksempel for planetsystem G8. Jeg har slået det efter, det findes. Det findes langt uden for Mælkevejssystemet. Dem afbildede hun. Det er forsynets øverste væsener inden for vores rækkevidde. Men vi er så store. De er så store i forhold til os, at vi er de rene myre. Altså, de er gigantvæsener. Og vi har Atlantisvæsener, vi har Moses far og mor, vi har alle mulige derovre. Men når hun sad i det flow der, Tove, hun var i det der kunstneriske flow, så vidste hun ikke, hvad hun lavede. Hun lavede det bare. Og så er vi så heldige, vi fandt så et andet medie, der kunne forklare det, Sheila Laubin. Hun kunne forklare alt, hvad der var. Det tog hende 7,5 timer for 3-4 år siden, og forklare, hvad det var. Så hun har forklaret hver eneste væsen, og grupperet dem. Jeg havde sat dem op, Johnny, sammen med Johnny, sådan hvad vi mente, sådan hang det sammen. Men det tog en 7,5 timer at flytte dem rundt, så de passede rigtigt til. Og så fik vi at vide, hvad de hed, og hvad navnet de havde. Der er for eksempel, altså der er mange eksempler på væsener. For eksempel, jeg vil ikke nævne dem, I skal selv ned og se det. Fordi det er så stort og så voldsomt. Der er også dem, der grund. Det er meget tydeligt, at det, der går igennem, det er kristendommens udvikling. Kristendommens udvikling er en rød tråd i det, og demokratiets udvikling. Det er meget tydeligt. Men det vidste Tove ikke noget om, men det kunne Sheila Laubin forklare, at det her vitrine, det der, det der, det der, det der. Så det er forklaret, råb og stup, hvad det er for nogle væsener, hvad planeter de kommer fra, hvor de levede på jordkloden, og hvornår de levede, og hvem der byggede pyramiderne, og hvem der boede på Atlantis. Det er hårrejsende. Man har hår, så er det hårrejsende, en hårrejsende, spændende historie. Og det er alt sammen kører jo på det, jeg taler om gaveprincippet. Det er givet til os. Det er givet til os. Og vi var mod, man kan jo lægge gaver i en lukket hånd. Så hvis vi bare havde været, man kan ikke lægge gaver i en lukket hånd. Og det vil sige, hvis ikke vi havde været modtagelige. Jeg er healingsmassør, det har jeg været mange år, i 25 år. Og der siger jeg til folk, vær villige til at modtage. Og så begynder jeg at hilde dem. For du kan ikke modtage sådan en mursten, der ligger. Du bliver nødt til at være modtagelig for at kunne modtage. Det er meget vigtigt. Det ligger ligesom i ordet. Og vi er jo modtagelige for sådan nogle ting, fordi vi kan forstå, hvad det er. Vi har den følsomme sjæl, så vi ved, at der foregår sådan nogle ting, og vi skal vel lægge mærke til. Vi beskytter også lidt hende Tove der, ikke? Så hun kunne hjælpe hende med at få det på plads. Så det er jo i den, og derfor kan I glæde jer til, når I kommer ned, forhåbentlig mange af jer, eller endnu flere end jer, der sidder her. Der er 17 tilmeldt til oktober til det åndsvidenskabelige kursus, og næste år, der kører vi i uge 2 og uge 3 i juli. Et dansk kursus den første uge, og et engelsk kursus den næste uge. På engelsk i nummer 2 uge. Hvorfor det? Ja, det er fordi, der er mange englænder dernede. Der er ikke nogen, der taler dansk dernede. De taler japansk eller engelsk, eller spansk, eller fransk.
Så vi har begrænset os til, at vi får det på engelsk, men det er uge 2. Så alle jer, der sidder her, kan bare komme uge 1, ligesom vi plejer. Og så kører vi en ekstra uge til dem, der taler engelsk i den næste uge. Men det kommer der alle sammen frem. Det kommer frem alle sammen senere, ikke? Men nu vil jeg fortælle, så det er lidt om det jeg egentlig fortæller jer nu, det er gavekultur i praksis. Fordi Martinus, han skriver den lille bog, der hedder Gavekultur. Og der skriver han jo også, det er noget, man skal udvikle sig frem til. Og der skriver jeg tager lige to kapser ud fra hans lille bog, Gavekultur. Det er altså en af dem her, Kurt Christiansens åndsvidenskabsforlag. Jeg vil sige, det er ikke nogen, jeg publicerer. Det er mine egne personlige hjemme fra hylden bøger. Og så står der her. Det er udviklingshistorie, jeg fortæller jer om her. Evolutionshistorie. Men det er Martinus, der fortæller det. Men således, at forandre verden lader sig ikke gøre ved magtbud. En abe bliver ikke til et menneske ved en diktators kommando. Og den jordiske menneske kan heller ikke springe over 100 udvikling over ved diktatur. Udviklingen kan udelukkende kun befordres ved oplysning. Men oplysning eksisterer kun på basis af selvoplevelse. Læg mærke til ordet selvoplevelse. Altså, de har også dernede et kursus, hvor hun havde også en vision, Christiane, med. Hun har noget, der hedder, vejen hjem er vejen frem. Alt er selvoplevelse. Hvis ikke vi har selvoplevet det, så er der... Så vi kan læse os biblioteker fulde og tomme af bøger, men hvis ikke vi har selvoplevet det, så nytter det, så er det vand på... Ballelars, eller hvad hedder det? Spil det ord på ballelars eller vand på en gås, så hjælper det ikke en fis. Hvis ikke vi selv har, når vi har selv både trådt over tæerne, når vi selv har oplevet det, så ved vi, hvad det er. Det er rigtigt. Og alt det andet, det kan vi selvfølgelig, Martinus fortæller jo en masse ting, vi ikke så har oplevet endnu. Og det er derfor, jeg vil fortsætte for det hele, jeg sagde. Gå ind og hør Martinus' egne foredrag. Han har holdt 190. I stedet for alle os papegøjer, bla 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 bla, der siger en masse ting, vi tror, vi har forstået. Nej, det har vi ikke, for Martinus siger, det tager 3-4 jordliv at forstå hans værk. Så dem, der står, inklusive mig selv, jeg taler om mig selv, jeg tror, jeg forstår noget, men jeg forstår måske ikke ret meget alligevel. Og sådan er det med alle. Men Martinus, du kan jo tydeligt høre, der er mange, der siger til Martinus, om Martinus foredrag, jamen han er gammeldags, han taler med dialekt, han har det gamle danske sprog. Og jeg siger, glem det, jeg kan sagtens forstå det, Altså, jeg sidder i bilen, jeg har hørt det, og Helbert har hørt det, alt muligt. Vi har hørt det i hundredvis af gange, i tusindvis af gange har hørt hans foredrag, for det er selvoplevet. Han taler med total intuition, og jeg er ligeglad, om han er vendsyssel dialekt, det rager mig en papand, fordi jeg kan forstå, hvad han siger. Og jeg forstår det, uanset om han taler på det. Altså, dem, der læser Bibelen, de går tilbage og læser græsk og oldgræsk. Så hvis ikke vi kan forstå noget, en mand talte i Jylland for 100 år siden, eller 50 år siden, så må vi... Det er ikke svært at forstå. Det er ikke vanskeligt. Og dem, der siger, at det er vanskeligt, det er fordi, de kan ikke forstå teksten og dybden i det. Det er ikke vanskeligt. Åndsvidenskab er ikke vanskeligt, hvis man forstår det. Hvis det er vanskeligt at begynde at læse en psykologibog, for eksempel. Der er, nogle gange, hvis jeg skulle læse Per Brug Jensen eller en psykologibog, skulle jeg cirka slå op 20 gange, inden jeg var nået en side ned. Jeg forstod simpelthen, man besmykker sig med flotte ord, for at vise, at man er en kæmpe kanon. Og så det forsinker bare min læsehastighed kolossalt meget. Det er helt unødvendigt. Hvad skal jeg bruge det til? Martinus har brugt jo ikke noget svære ord. Der er højst 200 ord hos Martinus, der er vanskelige. Dem finder du ud af én gang for alle. Og så er det bare det. Internationalisme, skrev jeg i min stil i gymnasiet, så siger min skolelærer, det er der ikke noget, der hedder, Jan. Men det skriver Martinus jo. Han skriver jo lige præcis, hvad der passer ham. Så han skriver jo, det opdager jeg 40 år efter, han skriver internationalisme. Det findes ikke det ordet, nej, men jeg kunne godt finde på det. Martinus kunne også finde på det. Hvis vi finder på de ord, der man skal bruge. Og så vil jeg fortælle om gavekulturen. Og nu kan jeg jo selvfølgelig, nu har brugt min tid jo, så jeg næsten stoppe, ikke? Men nu er klokken, hvor længe tid har jeg tilbage? Er der til 15 minutter, ikke? 20 minutter tilbage. Godt. Se, jeg har sat sådan en støttepædagog op hernede, så jeg kan finde ud af, hvad jeg skal sige. Men det handler om gavekultur. Ja, det kan jeg alle sammen anbefale jer. Jeg har lært det for mange år siden at lave sådan nogen. Fordi der, hvis I skal tale om freden, så skriver I fred herinde, og hvis I skal tale om jule, så skriver I jul derinde. Og hvis I skal tale om sommer, så skriver I sommer, eller pinsen, eller pussen, så skriver I det. Og så skriver I bare de ting, I har brug. Mange af jer, der ikke har holdt foredrag endnu, start med det der, det er simpelt, det er enkelt, det er en gave til jer, og den måde at gøre det på. Så skriver I bare det, der falder ind og går i stå, som Martinus sagde. Jamen, så, hvad gjorde Martinus, hvis han gik i stå? Sagde han,
Så gik han bare hen og se på papiret, hvor han var nået til. Og det er det samme, vi gør her. Vi kører hen og kigger, hvor vi er nået. Nå, vi kan tale om det der. Så tager vi bare det op. Man kan aldrig gå i stå, for man kan bare læse det op, når man har skrevet ned. Nå, men det vil sige, gaveprincippet, det er jo et guddommeligt princip, for helt alt i naturen giver jo gaver til os. Hvis vi ikke forstår, at vi modtager gaver. Livet, vi får lov til at få livet. Ja. Du har til klokken 3, så det er næsten en time. Ja, er næsten en time tilbage. Nå, okay, så skal jeg godt sætte farten lidt ned. Ja, gør det. Ikke? Så sætter jeg farten lidt ned. Det skal ikke være på 20 minutter, men 50. 50 minutter, tak. Så jeg har 50 minutter. Så tager jeg lige en tår vand. Det er en gave. Okay. Det var da en stor gave, 50 minutter. Der fik du lige en gave. Der fik jeg lige en gave, tak. Eller vi fik en. Men det er så dejligt. Og den måde, vi selv kører det hele på her, det, er jo, det ved jeg jo, I ved det til hulløb, så I har en gavekasse dernede bag. Man kan jo påskynde det i løbet af ugen, hvis man synes, det er godt. Fordi det er jo det, vi kører vores udstillinger på, det er det, vi kører den nye verdenskultur på. Det er det, vi kører alt på. Selv den der, hvor vi forsvarede verden, kørte vi også på det. Alt har vi kørt på gaveprincippet. Alt, råb og slup. Alt er kørt på den måde. Gave, men gavekultur, det er en fantastisk lille, lille småbog, der er inde i en bog med tre andre bøger. Og vi skal lige se om det. Nej, jeg står helt uden for kameraet selvfølgelig. Ja. Jeg har selvfølgelig fint, placeret mig helt uden for. Ja, men sådan det er det. Klart. Men hvis jeg er langsynet, så jeg kan se herfra. Den virkelige gaveydelse, hvad er det for noget? Man kan, nu tager jeg det helt ned fra det, der ikke er gaver. Det er, når en gave er en kamufleret forudbetaling for noget forventet noget. Vi kender jo godt, det der ikke er med gave, det er hvis du overfalder en mand og slår ham ned med en kæppe i hovedet og tager hans penge. Det er ikke gave, vel? Det er røveri. Det er røveri, det er ren røveri. Det kan jo endda være, at du myrder ham for at få hans penge. Så er det rovmor. Altså, det kører lige fra rovmor til røveri til snyd og bedrag. Og der kører det gaveprincippet. Vi kører gaveprincippet i fonden og livets skole, det kan jeg ikke snakke om. Og så har vi det nuværende samfund, så dets indflydelse på mentaliteten. Hele vores samfund, når vi åbner fjernsynet, vi åbner aviserne, vi bliver bombarderet med falsk reklame. Køb det der, blive 20 år yngre og blive 300 kilo tyndere og tungere og lettere. De kan sælge alt til os, og vi lapper det i os, indtil vi lærer. Det er bare løgn. Vi skal tage skeen i den anden hånd alle sammen. Og så kan vi kun få at hive os selv op med håret jo. Det er den eneste måde, vi kan gøre det på. Og det går fra morprincippet, røveriprincippet, tyveriprincippet, så bliver det finere, så bliver det bedrageriprincippet. Der har vi også haft et par stykker inde over sagen. Vores gamle mæcen, Sam Singersen, han blev røvet. Han blev frarådet hele sin hus og alle sine værdier, uden han vidste det. Og så har vi forretningsprincippet. Der er jeg selv forretningsmand. Og der er nogen, der tror, jeg er en rigtig skummel inde på de her forretningsmand. Ja. Jan er kun interesseret i penge. Okay, men det er jeg selvfølgelig også, men det er ikke kun. Slet ikke. Så forretningsprincippet, men der er også ædle forretningsfolk, siger han. Der er ædle forretningsfolk, og der er guddommelige virksomheder. Men sådan bliver det ikke ved med i længden. Alt bliver jo selvfølgelig til sidst rent kosmisk kommunisme og rent kosmisk demokrati på den lange bane. Det starter om 500 år med kristuspolitik, og det slutter, så har vi fået hele rosset med om 3000 år. Så er selv de primitivste med, ikke? Reklamevæsenet, det er også rigtig gode til at fortælle os, at du får en masse, hvis du gør det der og det der. Og så er den rigtige gave. Hvad står der her? Reklame som maskeret gaveprincip. Men det er bare snyd og bedrag, ikke? Og så kommer han over på at tale om samfundsforholdene. Vi har jo i verden, der raser jo en stor kamp i øjeblikket mellem diktatur og demokrati. Globalt. Og så vil der være nogen, der siger, at det ene er ikke bedre end det andet, og bla bla bla. Jeg har rejst i hele Østeuropa. Jeg har været det hele igennem. Jeg har været i Kazan, jeg har været i Perm, jeg har været i Volgograd, jeg har været alle mulige steder hen. Moskva, St. Petersborg. Ja, alle mulige steder. Jeg ved godt, hvad der er diktatur, og jeg ved godt, hvad der ikke er diktatur. Og jeg ved også, der er nogen. Vores demokrati er heller ikke perfekt. Det skal man skynde sig at sige med det samme. For jeg tror man, at nogen af de vil gøre det lige fedt og relativere det hele, og alt er lige godt slemt. Nej, gud ej. Demokratiet er bedre. Men det er ikke godt nok. Der er stadig det styret af kapitalinteresser, medicinalindustrien og krigsindustrien, og jeg ved ikke, det skal komme efter dig. Selv Kennedy, præsidenten, han sagde, pas på det militærindustrielle kompleks. De vil styre det hele, hvis de får krudt og kugler nok og penge til det, så gør de det. Så man skal, derfor har vi politikere, der prøver at styre det lidt på plads, på nogenlunde ro på bagsmækken. Så det vil sige, samfundsforholdene, men han siger, demokratiet, de kan, nej,
han siger, at diktaturet, de kan brilliere med en enkelt hjerne, der tænker det hele igennem, og de kan lave hurtige angrebskrige og erobre en masse mennesker. Og, men det holder ikke i længden. Det holder aldrig i længden. Og der har vi masser af eksempler på Hitler, Mao, Castro, alle, hele banden der. Så det går aldrig godt på den lange bane. Så demokratiet har en fordel, selvom vi har en, som Martinus siger, en overtænkning. Vi overanalyserer og vi overtænker. Så får vi alle med ind i demokratiet, eller diktaturet, der ingen overtænkning, for ingen har lov til at tænke. Ingen har lov til at ytre sig. Så bliver de skudt, eller de bliver puttet til, på vinterferie i Sibirien, eller hvad det nu bliver sat til. Men demokratiet har en overtænkning. Vi overtænker, og vi er træge. Vi er gumpetunge. Men så sker der ikke så store ulykker. Fordi vi kommer sådan stille og roligt med hen ad vejen. Vi ser det med 2. verdenskrig og Churchill. Der efterhånden demokratierne går kun nødtummen i krig, de bliver nærmest tvunget ind i det, og så gør vi det til sidst. Og vi har jo det der, at vi skal udleve alt det krise ting, ikke? Nå, så står der her: giveevnen og ikke rigdom eller fattigdom er kendetegnet på væsenets udviklingstrin. Mange tror jo, og det ser vi jo, at den rige mand og den store Krøsus, der kommer med store gevandter. Så Martinus kommer med sådan et eksempel, at inde i varehuset, der hopper og springer man for ham, der har masser af penge og kommer med guldringen på fingrene osv., og man bliver betjent af chefen selv måske. Men hvis den samme mand kommer ind i ugen efter i pjalter og laser, så er der ikke nogen, der gider betjene ham. Så det har noget med den ydre stand at gøre, men det har ikke noget med den rigtige menneskelige værd at gøre. Det er hverken om du går i laksko, eller du går i gummistøvler, eller hvad du går. Det er sådan set lige meget, fordi det er noget indre. Og det vil jeg godt lige læse lidt om. Hvordan er sådan et væsen der? Sådan et væsen... Nu skal jeg lige se. Lad mig lige sige, det med demokratiet og det hele, det vil jeg lige komme tilbage til. Demokratiet vil vinde på den lange bane. Så vi sidder i den rigtige lejr. Vi er jo forløbig, ikke? Så vi vinder på den lange bane, men det er, at der skal ske meget inden da. Nå, det er min vores vagthund. Hey, hvad siger du? Om det er det dyriske jæst der. Molly holder vagt. Der var et dårdyr. Det må der ikke være. Nå, men det var dyreriget, der lige havde taletid. Okay. Der er kommet et dårdyr ind i haven, det må der ikke. Det er Mollys territorium. Det er jo det med territoriet, det hører til dyret, ikke? Til dyret. Nå, nu skal jeg læse op for jer. Jeg synes, det er noget, Martinus skriver, der er meget smukt. Og det, Martinus var jo et dobbeltpolet menneske. Og hvad er et dobbeltpolet menneske? Et fuldstændigt dobbeltpolet menneske. Det dobbeltpolet menneske har den samme... Den skriver han et eller andet sted, jeg kan ikke huske, hvor det er. Men han skriver, det dobbeltpolet, helt udviklede menneske, har en blidhed, der blider end en moders hånd. Men er mere stålsat end en general. Han er stålsat. Han står fast. Han kunne ikke drømme om at give sig. Og det er også nogle af jer herinde, der har lært ikke at give sig. Gudskelov. Men man har blidheden, fuldstændig blidheden. Og så kan man være helt stålsat og stå fast. Og det er, man skal have begge dele. Man er ikke den der bløde mand, der ikke... ligesom man havde i 80'erne, der næsten ikke har nogen ryggrad. Det er ikke noget med at være dobbeltpolet at gøre. Det er noget helt andet. Jeg vil ikke sætte ord på. Men det der, jeg vil lige læse op, det der med give evnen, det er det, der kendetegner det højt udviklede menneske. Og det vil læse, hvor Martinus skriver på side 44 i originalbogen her. Den måde, et menneske giver sin gave på, bliver altså målestokket eller kendetegnet for, hvor langt det står fremme i virkelig kultur eller ånd. Hvis et væsen er i stand til at give en gave uden på basis af den allermindste fordring eller gengældelse, men derimod yder den med 100% frigivelse af modtageren, hvilket vil sige, giver den med en hemmelig, hellig forpligtelse af sig selv til aldrig nogensinde på grund af gaveydelsen at føle den mindste grad af bitterhed eller indignation imod gavemodtageren. Ganske ligegyldigt, hvorledes han så end måtte handle imod en i fremtiden, ligegyldigt om han på alle måder tilsidesætter
en til fordel eller for favorisering af andre personer. Han måtte finde behag i at omgås eller føle lyst til at yde sin sympati eller velvilje. Da er ens ydelse en virkelig gave. Ligegyldigt hvad gaveobjektet end måtte have været. Ligegyldigt om det har eller ydelsen er ren legemlig eller mental arbejdskraft, eller den har været materielle genstande, gods eller guld. Til da er man virkelig nået et trin, hvor kærligheden, ikke selviskheden, har været det højst dikterende moment i ens bevidsthed. Det handler altså om motivet. Motivet. Da har gaveydelsen allerede betalt sig selv i form af den guddommelige fornemmelse af kontaktskabet med livet, og dermed følelsen af at være et med faderen, altså et med guddommen, et med verdensalvet, et med livet, naturen. I samme grad som en gave, og så kommer han til modsætningen, ikke? I samme grad som en gave afviger fra at være givet under disse forudsætninger, i samme grad er den et falsum, og dermed ude af stand til at være udtryk for virkelig kultur, og vil således uomstødeligt være identisk med en af de mange realiteter, der endnu holder mennesken tilbage i primitivitet og nedværdigelse, forfølgelse og lidelser. Men og så kommer han med løsningen på hele problemet. Men igennem modgangens tårer bliver selviskheden knust, og den forlorne søn fører tilbage til livets kurs. Så vi lige det sidste af bogen læser lige op her. Kurs. Fører tilbage til livets kurs. Lærer at give den rigtige, på den rigtige måde, bliver i kontakt med verdensalvet, træder ind i rækken af som guddommens redskab for den størst og mest fuldkomne gaveydelse, den alt tilgivende evige kærlighed. Den alt tilgivende evige kærlighed, det store ord, ikke? Og dermed bliver det at tage det til virkelighed, saligt er det at give hellere end at tage, de kun i enhver fuldkommen uselvisk gaveydelse til sin næste, kommer den evige faders stråleglorie til syne. Kun her mærkes hans direkte nærhed, og ingen kommer ham nærmere end den, der har så stor kærlighed, at han våger sit liv for at redde sin medvæsen. Det vil jeg lige komme tilbage til, den der. Det er livets største åbenbaring af princippet at give. Det er modellen for alt fuldkommen væremåde. Kun igennem kulminationen af kærlighed kan en virkelig gave fødes, og kun gennem væsenets indbyrdes ydelse af en sådan gave til hver andre, kan en evig fred og fuldkommen harmoni blive lysende og afsløre mennesket i Guds billede. Og det der med at give sit liv for andre, der kommer jeg i tanke om, da jeg var 12-13 år gammel. Der kan jeg huske, ude på Målen i Melby var der en dreng, der sprang i vandet og var ved at drukne, så en hed Dan, han sprang ud for at redde ham og redde ham i land. Men Dan druknede selv, og jeg var ikke ret gammel, 14 år gammel, så stod på hans gravsted, tak for din døde, Dan. Han reddede den anden med døde selv. Min far hedder Dan. Ja, så det er egentlig det, som man siger. Og så alt det her med åndsvidenskaben, som er en gave til os alle sammen fra Martinus. Der tænker jeg, at vi skal... Jo, det vil jeg lige læse op her. Det hedder vejen til den sande lykke, fordi åndsvidenskaben, den giver en ny livsindstilling. Det er noget af det sidste, jeg vil sige, før vi lige kan snakke om jer, der måtte have spørgsmål til det ene og det andet. Der vil jeg lige læse en lille haps op, for det er en ny at læse ånds. Hvorfor skal vi læse det her? Hvorfor har vi overhovedet behov for det? Det er fordi, vi har sult efter det. Og han skriver her, Martinus, en ny livsindstilling, det er åndsvidenskaben. Hvem er det, der har brug for åndsvidenskaben? Det er de mennesker, i hvilke sorg og lidelse og skuffelser har vagt medfølelsesevnen med andre, der har det svært. Altså mennesker, hvis følelsesliv har udviklet sig til en kærlighedsevne, ikke blot rettet mod et væsen af modsat køn, men mod omgivelserne i det hele taget. Dette menneskelige følelsesliv gør dem ikke sentimentale, til samtidig er deres logiske sans. Deres evne til at tænke og få overblik over årsager og virkninger er også udviklet. Disse mennesker er modne til at lære at tænke logisk, ikke blot på fysiske, men også på åndelige områder. Og sådanne mennesker vil der blive flere og flere af i fremtiden, og det er jo godt at vide. Det vil medføre en kursændring i videnskabelig retning inden for mentale og åndelige områder. Det ser man allerede rigtig meget i øjeblikket.
rigtig meget. Der sker rigtig meget på de åndelige planer. Det vælter ud med udsendelser om nærdødsoplevelser, hvad der sker på den anden side. Det vælter ud med folk, der får indsigt og får kosmiske glimt. Og Martinus siger, at der er mange mennesker, der får kosmiske glimt, der skal belyse lokalområder. Jeg tænker især på Sidney Banks, for eksempel, med Mind, Consciousness and Thoughts. Fordi han fik jo han vil ændre psykologien. Vi behøver ikke 500 teorier, det er nok med en. Det er jo ligesom at gå fra jorden er flad til den er rund. Og så vil det komme ind på rigtig, rigtig, rigtig mange områder. Der kommer paradigmeskift. Det er også det, vi arbejder med Avnø Højskole, har sagt, vi er der for at lave paradigmeskift. Det er de vist siden 2016. Vi er der for at lave paradigmeskift. Det er det, vi laver nede på Avnø. Det er paradigmeskift. Inden for kost, inden for jordbrug, inden for åndelig tænkning, inden for alt. Så det er, vi flytter fra ilden til asken. Vi ryger, det er simpelthen fuld føling, når vi flytter derned. Ikke i den betydning, at det er videnskab, som er forbeholdt mennesker med en bestemt uddannelse. Man kan snarere sige, at de mennesker, der har været modtagelige for den kosmiske logik, er de mennesker, livet selv har uddannet. De er dem, der har været igennem store vanskeligheder og begyndt at føle, hvad der absolut ikke kan betale sig. Og det er jo det, der sker med mange af os her. Vi kender godt lidt hinanden, mere eller mindre alle sammen. Og vi ved godt, at vi har været igennem alt muligt. Mærk. Vi har været igennem tørresumpen flere gange. Og det har været ret alvorligt for os, for flere af os. Ikke? Men vi er ligesom katten med de ni liv, og vi står på fire ben bagefter. Ikke? En ny form for tryghedsfølelse vil vokse frem i disse mennesker selv. De vil ikke være bange for døden. Det er jo også en af tingene, vi ser. Går til de her begravelser med Martinus folk. Der er jo ikke nogen hændervridende og tårer. Fordi vi ved jo godt, at vi alle sammen går over i en anden verden. Vi er elektriske væsener, der bare flytter bolig. Vi kommer hjem i virkeligheden, når vi dør. Her er vi kun gæster. Og de siger jo, at alle de der nærdøde oplevelser, der er meget mere virkeligt derovre. Det er meget mere reelt. Det her er ikke særlig reelt, det hvor vi er. Okay. At ikke bange for døden, så de vil lære at forstå, at der ingen død findes. Med blot en forvandling fra en tilstand til en anden. En forvandling gennem reinkarnation eller genfødelse, der i sig selv er en udvikling. Og denne udvikling vil med tiden føre menneskene frem til en tilstand, der er den sande lykke. Den vil være blottet for utryghed, for sygdom, for skuffelse, for alle former for ulykker, der plager vor tids menneskehed. Den kommende tilstand vil ikke opnås mellem mirakler og heller ikke gennem en forsoning med en vred Gud. Det har man jo troet på i årtusinder. Guddommen er den første til at vide, at ingen væsen i øjeblikket kan være anderledes end deres næste, og ikke forlange, at han skal tænke eller handle ud fra erfaringer, han endnu ikke har gjort. Men når det nu er mod en selv, der bliver handlet uretfærdigt, der betyder det noget at have lært at forstå loven om årsag og virkning i skæbedannelse og reinkarnationens perspektiv. Når man ved, at man ikke kan ændre, der ikke kan hende en noget som helst andet, end det man selv er den eneste årsag til, og at man selv er den og at man selv i dette eller tidligere liv har sået den skæbne, men nu må høste, så er der heller ingen nogen at blive vred på. Vi ligger, som vi har redt, ikke? De andre, som man før kritiserede, som man havde afskyet eller foragtet, ses som redskaber, der er forsmyndende bruges til, at man gennem dem høster, som man selv har sået, ikke som straf, men som belæring og undervisning i, hvad der kan betale sig, og hvad der ikke kan betale sig. Hvis man vil være menneske. Lykken opnås lidt efter lidt gennem den forandring, der sker med menneskets sind. Til den virkelige lykke er en bevidsthedstilstand uafhængig af ydre forhold. Ydre forhold. Og det han taler om, at mennesker kan jo komme i en situation, selv på en slagmark kan de være helt rolig. Jeg er ikke nået dertil, vil jeg lige sige, men der er nogen, der kan. Han beskriver jo, at det er der folk, der kan. Vi har jo, åndsvidenskaben viser jo en helt ny livsindstilling. Det er jo det, der er det fysiske. Der er jo rigtig mange gode ting at studere her i verden, men der er ikke noget, der er så personligt hurtig udvikling, som at studere åndsvidenskab. Og det ved jeg fra folk, der er meget ældre end mig, som har fortalt, at de har set alle mulige folk, der er gået til alle mulige terapiformer. Men åndsvidenskab, hvis du virkelig går ind i det, så er det dybt. Og så kan det, men der er nogen, der siger, at det er da bare noget. Det er bare noget, vi kan lige sidde og studere lidt. Nej, så er det ingen værdi. Man skal gå i dybden med det. Så får det værdi. Så får det stort værdi. Så tænker jeg, at det var det. Hvis I vil spørge noget, så værsgo. Ja, Connie. I forbindelse med det her med de her
Så kom jeg til at tænke på Birgit, ja. Dagen før hun døde. Birgit Stævnhoved? Ja, ja. Der havde hun ringet, og jeg kan ikke huske, om det var 5 eller 6, og sagt, jeg vil takke jer for alt den tid, vi har haft sammen, for nu skal jeg dø. Og så dør hun dagen efter. Det synes jeg var noget af det største, perfekt, man kan opleve. Ja, men hun var også en, der forstod gavegivningsevnen. Hun gav jo mig lov til at bo der i 2 år gratis, eller ja, sådan noget. Hun Bent fik lov til at bo der. Bob fik lov til at bo der. Og vi måtte ikke betale, men jeg sagde, jeg nægter dig ubalance i forholdet. Jeg vil klippe din hæk eller slå din græsplæne. Altså, jeg vil ikke have det ubalance. Mm. Men det, hun forstod nemlig, hun i en meget sen alder, hun blev over 90, ikke? 96. 96. Blev hun begravet. Okay, men Birgit Stævnhoved har vi meget tak for, fordi hun var jo med på mange af vores sommerkurser og i vores studiegrupper og alt det der. Og hun forstod gaveprincippet i den grad. Og hun var helt alene i sin familie med at forstå det her. Fordi de andre synes jo, at hende bare havde den sære interesse. Men det er bare det. Men hun forstod det jo i hjertet jo. Det ved jeg også, der kender hende tæt på. Ja. Tak. Det var bare et supplement. Lige præcis. Hun forstod. Det var et godt eksempel. Ja, tænkte jeg. Åndsvidenskaben handler jo kun om den praktiske væremåde. Det handler ikke så meget om, at vi kan rable alt det her af os og huske det udenad og sige det udenad. Det handler faktisk om, at vi kan leve det i væremåde. Det er faktisk det, det handler om. Mm. Jeg tænker, at vi holder kaffepause.